God formiddag og velkommen. Jeg hedder Malene Lødt, og jeg er en del af teamet hos Also. Og i dag har vi fornøjelsen af at blive opdateret på nyheder fra Lenovo's Think Smart Family. Og til den spændende gennemgang, så har vi inviteret dig, Martin Sig, fra Lenovo. Og inden jeg giver ordet videre til dig, så er I jo velkommen til, som altid, at stille spørgsmål. I kan benytte chatten, eller I kan række hånden op. Vi optager det her webinar, og efterfølgende så er der jo så mulighed for at kan gense det, og vi lægger det ud til deling på vores microsite. Så ordet er dit. Værsgo, Martin. Tak skal du have. Velkommen til. Det er jo en lille lukket gruppe, som der er på her, men som Malene sagde, så deler vi optagelsen efterfølgende, sådan så at alle dem, der ikke har haft mulighed for at deltage i dag, at de stadigvæk kan få lov til at se mødet. Vi ved, det har været lidt sammentræf mellem nogle andre ting, som der bliver afholdt på samme tid. Men lad mig starte med at dele min skærm her. Og som sagt, hvis der er nogle spørgsmål og sådan noget, så enten håndsoprækning, eller I kan bare bryde af, hvis der er. Så skal jeg svare på det her. Vi kommer til lige at gå en update igennem omkring, hvordan ser markedet ud, hvordan ser det ud fra specielt Microsofts side af omkring Teams. Så lidt med vores update på produktporteføljen, og så vil jeg lige gennemgå vores software, eller vores managementportal. Så fordi den betyder rigtig meget for slutkunderne, at man rent faktisk kan overvåge og styre sine enheder efterfølgende. Sådan som det ser lidt ud herude nu, man kan sige, at markedet har eksploderet hen over de sidste par år med corona, og er egentlig vækstet sådan 100% år over år igennem de sidste stykke tid. Vi ser på grund af sikkert alle de her ting, der sker i verden omkring os, og inflationen og de her ting, så ser vi en lille smule opbremsning, så vi forventer ikke, at det vokser 100% igen i det her år, men vi ser stadigvæk, at der er rigtig fin gang i den derude. Under corona så var der rigtig mange, der valgte de her bring your own device løsninger, altså en eller anden videobar ind i et mødelokale, og så bare med et USB-stik ind i brugernes PC. Og det er klart, at det har været en hurtig måde at løse behovet for at kunne kommunikere via video, men der har selvfølgelig nogle enkelte downsides ved det. For eksempel, at der ikke er nogen kontrol over enhederne, man kan ikke overvåge dem. IT kan ikke se, hvis de virker, eller om der er udfordringer med dem. Og så er der selvfølgelig altid det her med, når du smider USB ind i 10 forskellige bærbare PC'er i løbet af en dag, jamen så kan PC'erne godt blive lidt forvirret og ikke helt være klar over, om de skal bruge kameraet i PC'en, eller det oppe på væggen, eller højttalerne og mikrofonerne. Så man kan sige sådan rent brugermæssigt, så det fungerer, men det er ikke den optimale løsning, fordi der er for store chancer for, at der er noget, der kan gå galt, som man så selv skal ind og justere. Og da det ikke er alle, der har styr på at justere det, så kan det give nogle dårlige oplevelser i løbet af sådan et møde. Der er helt sikkert stadigvæk masser af lokaler ude, som ikke er video-enabled. Alle tror stadigvæk på, at det her det fortsætter med, at når man har et lokale, jamen, så skal det være video-enabled, fordi brugerne skal ikke tænke over, om det er det ene eller det andet lokale, man booker. Man skal have mulighed for at kunne starte et Teams eller Zoom eller Google-kald, uanset hvilket lokale man er i. Igennem de sidste par år her, så har vi, man kan sige, det er jo kun 4 år siden, vi lancerede vores første produkt på hele AV-markedet, men har lanceret en del nye produkter løbende, og har faktisk opnået og i Norden at have en market share på omkring 40%, i hvert fald i første halvår 2022. Det var faktisk det samme, der gjorde sig gældende i 2021 også, hvor den lå på lige omkring 40-45%. Hvilket vi selvfølgelig er enormt stolte over, når man tænker på, at vi er forholdsvis nye i branchen, men vores systemer har vist sig at være enormt pålidelige, nemme at håndtere og levere et godt resultat. Så der er blevet taget super godt imod os. På toppen af det kan man sige, så den PC, der driver vores Teams-systemer, jamen den er der rigtig mange af vores kollegaer derude, som har fået øjnene op for, og bliver benyttet blandt andet som en mulighed til Logitech Tab-løsningen. Poly har benyttet den til deres. Det kan være her med HP-overtagelsen af Poly, og det nok stopper igen. Creston har et samarbejde, hvor de også blandt andet kan basere deres Teams-løsninger på vores PC. Så man kan sige, at vi har fået erkendelsen af, at det maskineri, der driver det hele, det rent faktisk er så god en kvalitet, så det vil vi alle sammen gerne kigge lidt nærmere på og benytte os af. Teams er klart det mest dominerende i Norden. Vi ser
Ikke så meget Zoom-salg. Der er enkelte kunder derude, som er på den platform, og dem har vi selvfølgelig løsninger til. Det er sådan, at for hver Teams-enhed, vi har, jamen så har vi den også i en specifik Zoom-version. Så når jeg her kommer til at tale meget om Teams, så er det fordi, at i forhold til de to, så udgør Teams jo nok en 95% af den samlede omsætning. Så det kommer til at være lidt Teams-fokuseret, det her. Jeg skal lige hurtigt skyde ind, at de tal, som jeg havde med de 40%, de kommer fra et firma, der hedder Context, som skaffer alt distributørinformation, og så leverer de her rapporter til os. Så det er ikke sådan en, vi selv har opfundet, det er noget, der kommer fra et bureau, som er anerkendt for at lave den her slags ting. Nogle af de steder, hvor Lenovo gør sig sådan lidt specielt udmærket, er helt klart på, at vi har den globale tilgængelighed. Det vil sige, uanset hvor kunden er placeret, jamen så er det de samme løsninger, som vi tilbyder til dem. Det er den samme service, det er den samme garanti. Prissætning bliver den samme, uanset om det er i Danmark, eller om det er i Nordamerika eller Australien. Jamen sætter vi først en pris her, så er det den samme pris, der vil blive reflekteret ud i alle andre markeder. Så har vi gjort et stort nummer ud af at gøre det her nemt at håndtere. Det vil sige, når man køber et produkt, jamen så har man alt med, hvad man skal bruge. Er det for eksempel vores kamera, jamen så får man både vægbeslag, og der sidder en klips på til at montere det. Der er de kabler med, man skal bruge. Så man kan sige, man køber et varenummer, og så skal man ikke ud og have alt muligt ekstra. Og det gør sig gældende for alle vores løsninger. Hele installationsdelen af dem, jamen vi prækonfigurerer alt fra fabrikken af. Så det er ikke noget med, at vi tager en standard PC, og så gør et eller andet specielt ved den. Produktet er udviklet til formålet, og det bliver loadet med det rigtige image, som passer præcis til vores løsning. Selvfølgelig et Teams image, fordi at alle Teams systemer, uanset producent, skal jo helst være det samme. Så har vi baseret alle vores løsninger på Windows, og det gør vi primært ud fra, at de skal være skalerbare. Det vil sige, at der er masser af USB-porte, der er masser af muligheder for at køber man en hub, så er der mulighed for at stadigvæk at smide ekstra højtalere, ekstra mikrofoner, ekstra kamera på. Og det er lidt, når vi kigger på Android-markedet, så er der lidt udfordringer der, da man ikke kan tilslutte ekstra ting. Der er det typisk en færdig løsning, og så er den lidt som den er. Men så længe man holder sig til Windows, jamen så får man den her kæmpe fleksibilitet. 3 års garanti er standard på alle produkter, og det er vores præmiesupport, som går ind og dækker det. Det vil sige, at der sidder rent faktisk en masse uddannede teknikere, som har udstyret fysisk stående ved siden af dem, og som kan fejlsøge, når kunderne ringer ind. Det er selvfølgelig en hardware-garanti, men vi har også mulighed for at tilbyde løsningsgaranti, altså der, hvor vi kan gå ind og hjælpe med at sætte det op inde i Teams Admin Center. Vi kan hjælpe kunderne med deres netværk, eller vi kan hjælpe jer som forhandlere, hvis I står med udfordringer, når I er ude og installere det. Så har vi ligesom supporten til at kunne guide igennem alle tænkelige scenarier. Microsoft har jo lige lanceret en ny form for licensering af de her Teams Room-systemer. Og det er klart, det er noget, der kommer til at ske gradvist. Jeg tror, at der er 2 år, til kunderne bliver tvunget til at ændre, men alt nysalg i dag, der kommer det til at være på den model, som er vist her. Det betyder, at man har det, der hedder Microsoft Teams Room Basic, og en basislicens er gratis. Det vil sige, at den henvender sig primært til de her SMB- og midtmarked kunder, for man kan maksimum have op til 25 enheder kørende på denne her. Man kan sagtens, hvis man har 200 mødelokaler, jamen så kan man godt have 25 af lokalerne koblet op på Basic-licensen, men resten skal så være denne her Teams Room Pro i stedet for, som også giver noget udvidet funktionalitet. Basic-licensen kan man sige er egentlig en nedskaleret version i forhold til den, man kender i dag. Det vil sige sådan noget som 2 displays, Teams telefonopkald, den slags ting er ikke inkluderet i Basic-licensen. Der skal man op i denne her premium-licens. En af opportunitiesne her er, at dem, som har den her Bring Your Own Device-løsning, og som måske har fravalgt at have et system, fordi de ikke gider at have de her månedlige licenser, jamen der vil Basic-løsningen stadigvæk være en væsentlig opgradering, så et Teams-system ind på det eksisterende Bring Your Own Device. Det er jo sådan, så hvis kunden har købt en Poly Studio for eksempel, jamen så kan man sagtens vælge at købe vores system, koble den studio, de har til, så ikke at de skal føle, at de har smidt noget væk, eller de har købt noget, som de ikke kan bruge. Men så får de hele oplevelsen ved at have det som et rumsystem, og kan styre det, og alle de andre fordele, der nu følger med. Til vores lineup, så er der en nyhed, som vi skal præsentere,
Og det er det øverste produkt heroppe, som er en all-in-one bar. Vi ser jo, at markedet herude for all-in-one bars er ret stort. Stort set alle andre producenter har også lavet noget, der minder om det, eller minder om den her. Så det er, man kan sige, nu kommer vi med vores. Den har forventet levering på de nordiske distributører til midt december. Så der skulle den gerne være på lager. Jeg kommer mere i detaljer på hver enkelt produkt på de næste slides. Nedenunder har vi vores ThinkSmart Hub. Hubben her er, man kan sige, det er efterfølgeren til vores første produkt, som hedder Hub 500. Hubben er et all-in-one device, stort set i hvert fald. Der mangler lige et kamera, som man skal montere. Men ellers så har den indbygget højtaler og mikrofoner, og det gør bare, at det her er en super simpel, super nem løsning, og den egner sig til alle de her lokaler mellem 4 og 10 personer. Vi har vores separate kamera, vores separate soundbar, som både kan laves i en kombination, så man kan lave det her Bring Your Own Device miljø, hvis kunderne insisterer på, at det skal være det. Men ellers så specielt med henblik på vores ThinkSmart Core-serie, som kommer lige nedenunder, der er det selvfølgelig krævet, da den ikke indeholder hverken mikrofoner eller højtaler, at man har noget lyd og kan putte på der. Og der egner barnet selvfølgelig fantastisk til. Kameraet går til både til Hubben og Coren. Så har vi det her, hvor der står ThinkSmart View Series. Der er ikke nogen billeder pt, men vi kommer i februar eller marts måned, lander vores ThinkSmart View Plus, som den kommer til at hedde. Vi havde tidligere et produkt, som er en lille 8-tommer tablet, som også kørte en version af Teams, der gjorde, at man kunne gøre alle de ting, man normalt ville kunne gøre på en PC. Det kan man bare gøre på et særskilt display, og så en lille smule mere effektivt og lidt nemmere. Den her lille tablet eller Teams display var 8 tommer stort, og vi fik lidt feedback på, at folk syntes ikke, at skærmen var stor nok, hvis man skulle sidde på et Teams-møde og følge med i eksempelvis et Excel-ark. Så nu kommer vi med en 27-tommer, som egentlig ligner til forveksling en Lenovo monitor, men med capacitive touch på, så man kan bruge den som en stor tablet, kan man sige, som kører det her Teams-display, men man kan også bruge den som sin monitor nummer 2. En anden mulighed vil være at smide den ind i de her 1-2-personers mødelokaler, og så har man man kan også sætte den op med en rumkonto, så har man en forholdsvis billig løsning til de her små lokaler, hvor kunden ikke er interesseret i at investere både i skærm og rumsystem og licenser og hvad det her nu skal til. Så klart en mulighed også, men omkring februar eller marts, og til den tid så indkalder vi til en ny gennemgang af det også. Vi har også Google Meet. Det er ikke noget, vi vil komme mere ind på i denne her, men det er egentlig, at man kan sige, at vi dækker de her 3 Teams, Zoom og Google Meet-løsninger. Google Meet er lidt et specielt marked, så den må man tage sideløbende, hvis der er opportunities på det. Sådan her ser vores portfolio ud fra her omkring december måned, hvor den nye kom. Så øverst oppe har vi vores Core Kit. Grunden til, at man kan sige, den kommer i 2 versioner, og det viser jeg også om et øjeblik, hvor man enten kan købe det med alt inklusiv, eller man kan købe det, hvor det kun er skærmen og computeren, sådan så man selv kan bygge den op, ligesom man har lyst til. Det kan jo være netop de her lokaler, hvor der allerede hænger noget i forvejen, og det kan være til lokaler, hvor der er behov for at købe noget eller bruge noget, som er kraftigere end vores soundbar for eksempel. Det kan være, der skal nogle store væghøjtaler op. Det kan være det til et auditorium, hvor der skal sættes en anden type kamera op, og således. Jamen, så vælger man Core plus controller-løsningen, i stedet for full room kittet til de løsninger. ThinkSmart One, som den kommer til at hedde, jamen det er jo en all-in-one bar med et touch display knyttet til. Så der er en enhed monteret på væggen. Den har indbygget computer, og det er den første Windows-baseret af de her all-in-one bars. Fordi alle andre bars på markedet, de kører på en Android-platform. Og der er nogle forskellige fordele, både det her med, at man kan sætte ekstra kameraer, og man kan tilslutte ekstra udstyr til denne her. Jamen så er der også noget med hele livscyklusen på det. En Android, den er typisk kun godkendt til at køre i 3 år, så begynder der at komme lidt sikkerhedsudfordringer, der begynder at komme noget, at det er ikke de samme funktioner, der nødvendigvis bliver udviklet til det, når først Android-versionen er outdated. På en Windows, kan man sige, den har en 10-års livscyklus, men hvis det bare er en Windows 10, der skal opgraderes til en Windows 11, så gør systemet jo det. Alle vores enheder kører som standard på en Windows automatisk update. Det vil sige, at når alt er gennemtestet, så bliver det pushet ud på enheden, og så bliver det automatisk opdateret.
det kan man selvfølgelig slå fra, hvis firmapolitikerne siger, at det vil man helst ikke. Den har de samme specifikationer på computerdelen, som vores Core har. Og hvis I kender Core-computeren, så er en af de ting, eller to af de ting, hvor den udmærker sig lidt i forhold til alle andre løsninger på markedet, er blandt andet, at den har det her Intel Iris grafikkort bygget ind i, som gør, at når man laver content sharing, jamen så er der stort set ikke noget lag på, hvornår, typisk kan man se det, når man bevæger musen op på skærmen, altså halter den efter på andre løsninger, men det gør den ikke på Core'en, fordi det her grafikkort, det håndterer det sådan helt exceptionelt. Udover det, så kan man sige, så giver det bare kunderne den her store fleksibilitet og mulighed for at administrere, når det er en Windows-platform, vi kører på. Så vi har vores ThinkSmart Manager software, hvor man simpelthen kan gå ind og decideret overtage enheden remote, så man kan styre alting. Det kommer jeg også til at lige kort at vise. Den bliver certificeret til medium mødelokaler, det vil sige op til de her omkring 10 personer. Højtalerne er egentlig det samme, kan egentlig den samme styrke som vores ThinkSmart Bar. Og så kan man sige, fordi ThinkSmart Bar'en, den har en certificering på 8,5 meter. Så det kunne denne her sandsynligvis også godt række. Men det er, når man skal have certificerede produkter hos Microsoft, så er der en hel masse specifikke krav, det skal overholde. Og nogle af dem kan være mere eller mindre teoretiske. Og derfor har man valgt at sige, jamen, så certificerer vi bare denne her til medium størrelse lokaler. Så er vi i hvert fald også helt sikre på, at der ikke er nogen, selv på grund af dårlig akustik i lokalet, der kommer retur og har udfordringer. Som man kan se sådan lige lidt hernede i højre hjørne, så er der også indbygget et lille ur ind. Uret her gør klart en lille gimmick, men i forhold til, at man kan følge med i, hvor lang tid der egentlig er tilbage i sit møde, uden at skal sidde og kigge på sin egen computer eller tage telefonen op, så giver det ret god mening. Der er et LED-lys i den, så man kan se, om man er muted, eller om man er i kald, eller man slet ikke er i noget. Så det kommer egentlig til at være et rigtig elegant produkt. Jeg ved på billedet her, der kan den se ud, som om den er meget høj, men det er den egentlig ikke. Jeg mener, det er lige omkring 10 cm, den kommer til at have i højden. Så billedet kan måske snyde en lille smule. Et par ekstra close-ups. Man kan også se her, at der er en kamera-shutter midt på den, så man har mulighed for, hvis der er direktionsmøde, jamen så kan man godt gå hen lige og så klappen fra, sådan så man er sikker på, at der ikke er nogen, der kan sidde og kigge med. Til løsningen så kommer den faktisk i 2 versioner med skærme. Det her det er nøjagtigt den samme skærm, som vi også tilbyder til vores Core-løsning. Det er en 10-tommer touchskærm. På foden her, der kan den ligesom tiltes over, så den ligger, enten står den meget oprejst på bordet, eller også så kan den ligge mere fladt. Den kommer med et 10 meter connection kabel, som er USB, og der kommer til at være et 15 meter tilgængeligt i løbet af de næste 2 måneder, skulle de gerne være på lager. Så det vil være muligt at lave længere kabling til den type skærm her også. Men vi kommer også til at lancere, og forhåbentlig kommer den også på lager i december. Det kan være, det strækker sig ind i januar. Men så kommer vi med en PoE-controller til den. Så til alle de virksomheder, som alligevel har Ethernet-kabling rundt omkring, jamen, så kan det give rigtig god mening at bruge PoE-controlleren i stedet for USB-skærmen. Den kommer også som vægmonterbar, det vil sige, at man kan selv vælge. Vi ser kunder, de synes, det er rart at have bordet helt frit, og så bare vil have den hængende over på væggen. Og det vil sætte masser af installationer med både faktisk med vores hub, men også vores Core-system med USB-skærmen. Så der er helt klart et marked for både at vægmontere og have stående på bordet. Så kører vi over på vores hub, og hubben er jo, kan man sige, et forholdsvis unikt produkt, fordi der heller ikke er nogen andre, der har ligesom denne her formfaktor. Så hvor man har computeren, man har højtalerne, man har mikrofonerne, man har touchpanelet, alt sammen bygget sammen i en enhed. Det giver noget stabilitet, det giver, at der er ikke alle mulige forskellige bokse, der skal connectes til hinanden. Der er enheden her, og så går der et kabel ud fra den, hvor man så laver alle sine connections i. Højtalerne og mikrofonerne i hubben, og det skal man bestemt ikke kimse af, fordi de er faktisk enormt kraftige. Så de her, de er certificeret også til medium lokaler, og faktisk så kan den dække op til et large, det vil sige op til 18 personer, hvis man placerer den på midten af bordet. Fordi den rækker 4,5 meter i hver retning,
og 4,5 gange 2, hvis den står på midten, jamen så er det oppe i 9 meter, og et 9 meter langt lokale svarer meget godt overens med et large meeting room og de her 18 personer. Langt de fleste installationer er helt klart, hvor den står nede for enden af bordet, så derfor så plejer vi at anbefale den her, hvis det er, i hvert fald hvis det der er sat op, jamen så anbefaler vi, at man bruger denne her i de her 4-10 personers mødelokaler. Der skal jeg også kun smide sig kamera på, så har man jeg vil sige, en af de billigste mulige løsninger at lave ude på markedet på de her Teams Room-systemer. Så det er, og det er selv dengang, hvor vi kun havde Hop 500, og lige præcis da den her blev lanceret, jamen der var vores market share også omkring de der 40% på markedet, så kunderne kan egentlig ret godt lide den her. Jeg vil sige, de gange, hvor vi tabte lidt på den, jamen så har det været fordi, at formfaktoren, at de ikke ønskede at have den her lidt større genstand stående på bordet, men at de kun ville have et lille touch display. Og den løsning har vi selvfølgelig også i dag. Så en lynhurtig gennemgang af hoppen, jamen så har vi det her 10-tommer display. Vi har højtaleren, der forbinder skærmen og computerdelen. Vi har nogle LED-linser, sådan så man kan se igen det her med, at man er optaget og i kald. Så sidder der 4 mikrofoner på toppen, og skærmen er selvfølgelig roterbar, så man kan dreje den rundt og betjene den, hvorfra man har lyst. Men det gør også, at mikrofonerne peger ligesom i samme retning, uanset hvordan man vender skærmen. Så man har den samme dækningsflade. Så er der et HDMI ingest kabel. Det vil sige det her, når du skal dele dit content, jamen så smider du bare HDMI ind i din PC, og så deler du automatisk ud på dit møde. Så har den en ultra stille certificering, det vil sige, at jeg har endnu ikke oplevet at høre nogen af dem her, uanset hvor meget jeg har presset dem, hvor mange skærme jeg har koblet på. Jamen, jeg kan simpelthen ikke belaste den så meget, så man kan høre blæseren starte op inde på PC-delen. Tidligere systemer har haft lidt udfordringer med, at så skulle starte nedkølingen af computeren, der sidder inde i, og så kunne man høre en susen i mikrofonerne. Så det sker heller ikke med den her. Så har man, og det har man selvfølgelig på alle Teams-systemer, men også hvis man er ude og pushe det her til kunderne, jamen, så synes jeg, at hele denne her infrarøde og proximity sensor, der er bygget ind i dem, det er en vigtig ting at informere kunderne om. Fordi det er jo den her følelse af, at man kommer ind i et mødelokale, skærmen opfanger bevægelse, eller enheden opfanger bevægelse, så starter den op. Den sender et CEC-signal ud på HDMI-kablet, det vil sige, har man, og jeg tror næsten alle skærme i dag supporterer det, jamen så vågner skærmen over på væggen også automatisk. Så det bliver den her træde ind i et lokale, og alting står klart i løbet af et par sekunder til dig. Og så skal du ikke have fat i en fjernbetjening for at gøre noget. Du skal ikke skifte source, fordi du skal bare og bruge forskellige connections. Du går egentlig bare hen og trykker start på dit møde, og så kører det. Skal man bare bruge mødelokalet, uden at være inde i et Teams-møde, jamen så det HDMI ingest, der sidder i enheden, den smider du også bare ind i din PC, og så looper man igennem den. Så så igen, super simpelt. Og i bund og grund, så kan fjernbetjeningen til skærmen på væggen smides væk, da enheden også, når man så forlader lokalet igen, jamen så stopper den med at sende signal ud, og så går skærmen på væggen automatisk i dvale efterfølgende. Proximity-delen af det er, at hvis du sidder inde på din plads, og du starter et Teams-møde, jamen hvis du ikke har lyst til at sidde og holde det ude på din kontorplads med headset på, og du ved, at mødelokalet herovre er ledigt, så snart du så tager din PC og nærmer sig mødelokalet, så vil PC'en eller Teams-klienten egentlig automatisk hoppe op og sige, der er der et ledigt mødelokale lige her, kunne du tænke dig at overføre dit møde til den? Så trykker du egentlig bare overfør, og så starter systemet automatisk op og overtager mødet inde i lokalet. Så der er en hel masse smarte funktioner, som igen, det her med, at hvorfor er det, man ikke skal have en Bring Your Own Device løsning, hvorfor er det, man skal have et rigtigt rumsystem på? Fordi det giver bare nogle flere muligheder, og nogle både nemmere, men også væsentligt federe løsninger. Har man så valgt at sige, at vi kører med Teams, så er det stadigvæk muligt at deltage både i WebEx og Zoom-møder. Det her det er egentlig ikke specielt nyt, det har man kunnet i lang tid. Noget, der er nyt, det er, at GoToMeeting og BlueJeans er på vej ind også til at blive understøttet af det her. Og sandsynligvis kommer der flere til løbende, sådan så at man ikke er så platformsbegrænset, som man tidligere har været. Der har man jo kun kunnet, hvis man kørte Cisco, jamen, så skulle den anden også køre Cisco, og så skulle man ligesom kunne holde et møde på det. På den måde, de forskellige producenter i dag snakker sammen, jamen der er der mulighed for at køre et Zoom og et WebEx-møde, hvis du har en Teams-klient, og selvfølgelig den anden vej rundt også. Så har vi vores ThinkSmart Core-serie, som blev lanceret sidste efterår, så den er ved at være et års tid gammel nu.
kommer som sagt til de her 2 versioner, hvor vi har enten skærmen og computeren, altså det vi kalder for Core plus Controller, eller Core Base Kit. Og så har man Full Room Kit, hvor man har alle komponenterne som en del af det. Og igen det her med, at man leverer alt, der er nødvendigt til at komme i gang. Altså i Full Room Kittet her, jamen der ligger alle beslag, der ligger alle kabler, der ligger alle ting til opsætning. Så det er, og det er alt, som kommer i en papkasse. Så det er sådan noget, det, rent logistikmæssigt, så giver det super god mening, både for distributører, men egentlig også for forhandlere og igen for slutkunder, at det er dejligt nemt, og man havner ikke ind i den her risiko med, at nu har vi købt det, men vægbeslaget er ikke på lager, og så skal vi så vente på det. Nej, er varen der, så har man det hele med i. Et lille close-up af den, i forhold til, hvordan det ser ud i hele den her samlede pakke. Der er baren, som jeg også kommer ind på her om lidt, der er den, der hører med i Full Room Kittet her. Der hører der 2 af de her bordmikrofoner med til os. Når man bruger bordmikrofonerne sammen med baren, så kan man sige, det er egentlig ikke fordi, at man får en større rækkevidde, eller i teorien i hvert fald en bedre pick-up range på mikrofondelen, for de indbyggede mikrofoner, der er i baren, det er dem, der er certificeret til at række 8,5 meter. Det man også bare oplever nogle gange, det er, at så har man et stort mødelokale, og det er betonvægge og betonlofter, jamen så er der lidt med akustikken, som en gang imellem kan være en udfordring, når de indbygget skal række så langt. Så har man valgt den her XL-version af den, jamen så hører bordmikrofonerne med til, og hver bordmikrofon har kun en rækkevidde på 3 meter, det vil sige, har man dem stående ude på bordet, så rækker de stadigvæk den samme og fanger hele bordets længde i det her pickup range, men den går bare ikke ud og rammer alle hjørnerne i lokalet, fordi at, så man får den der mere centrerede lyd. Så i nogle lokaler, der vil der være super fin lyd med de indbygget, og i nogle af de helt store lokaler, der vil det være godt at have optionen i hvert fald, og kan prøve af, hvad lyder bedst, med bordmikrofoner eller uden bordmikrofoner. Har man valgt standardbarn, så er det ikke muligt at sætte bordmikrofoner til efterfølgende. Kabling er vigtigt, uanset om det er på coren, eller om det er på hoppen, eller om det er på den nye OneBar, så er der ligesom et mantra, der hedder, at brugerne må ikke kunne komme til kablerne. De må ikke lige kunne nappe HDMI'en eller bytte en USB ud, fordi de lige skal noget. Så de er sikret inde bag en låge, som bliver skruet fast. Alle ledningerne er ligesom klemt fast med de her små gummiklemmer, der sidder hernede, så man kan heller ikke trække i dem, så de ryger ud af. Og det er super vigtigt, fordi det er klart, at de største fejlprocent i et mødelokale, de stammer fra det brugere, som har været inde og gøre noget. Om det så er at skifte source på skærmen, eller om det er at bytte rundt på kabler. Men det er typisk nogle af de ting. Touchpanelet her, igen, fuldstændig den samme, som jeg viste til OneBarn. Så man genbruger selvfølgelig de her ting, som man har i forvejen, og som er godt modtaget ude i markedet. Her kan man måske lidt tydeligere se de her infrarøde sensorer, der sidder på skærmen her, til at registrere den bevægelse, der er i lokalet. Og sjovt nok, så har vi også den samme PoE-skærm, for den kommer også til at kunne bruges sammen med core-løsningen. Sådan som vi forventer, det kommer til at se ud, så kommer der simpelthen et separat varenummer, sådan som man kan enten vælge at købe coren med USB-display eller med PoE-display. Og det samme kommer til at gælde sig for OneBarn. Så har vi vores kamera og vores bar. Så vi starter med kameraet her. Så er det jo et forholdsvis kompakt og ikke særlig stort kamera. Men det har alle de her funktioner, som man gerne vil have, eller forventer der er. Det ved jeg ikke helt, det kan være forskel fra person til person. Men som der giver mening at have inde i et mødelokale. Det vil sige, det har den her autozoom og autoframing, så det automatisk lægger mærke til, hvilke personer der er i lokalet, eller hvor mange personer der er i lokalet. Er der en person, jamen, så fokuserer kameraet på den person, og sørger for at følge ham rundt. En af de ting, som vores kamera får ekstremt meget ros for, er den måde, som det tracker folk på. Fordi man kan sige, det kommer ikke sådan i hurtige ryg. Det kører i sådan en rolig, glidende bevægelse. Så når man sidder i den anden ende, så får man faktisk en rigtig behagelig oplevelse af, at billedet ikke flakker rundt. Og det er der nogle løsninger, hvor det virker lidt mere hektisk, end det gør her. Kameraet kom som sagt både med vægbeslag og så den her klips, som er brugt på billedet her. Men der sidder også en magnet i klipsen eller i foden af kameraet,
som gør, at den kan monteres direkte oven på baren, og der sidder et modsvarende magnetisk felt. Så hvis man ønsker, at den skal være placeret under skærmen, jamen så kan man bare klikke den fast der. Og det er egentlig grunden til, at vi ikke lavede det som en all-in-one løsning i første omgang her, det er, at vi ved, at nogle lokaler, der vil man helst have kameraet siddende over skærmen, og andre lokaler, der vil man gerne have det siddende under. Og så giver man ligesom fleksibiliteten her ved at sige, jamen fint, så laver vi bare en toskilt løsning, så man selv kan bygge det sammen, som man har lyst til. Kameraet har også speaker tracking. Speaker tracking det er sådan en funktion, der tit deler vandene, fordi har man en god møderumskultur, så fungerer speaker tracking fantastisk. Sidder man og smådiskuterer lidt hen over bordet under sådan et møde, jamen så kan speaker tracking give lidt den her med, at et kamera står og flakker fra side til side, så det ikke giver så god mening. En af de ting, hvor Microsoft Teams har åbnet op for, at man kan tilslutte et ekstra kamera til systemet. Og den måde, som vi tit ser det blive gjort på, jamen man har stadigvæk et kamera, der sidder over ved skærmen og filmer ud i lokalet, men så tilslutter man et ThinkSmart Cam inde midt i lokalet og peger ned imod skærmen. Og det kamera kan man så eventuelt smide på speaker tracking, sådan så man kan, fordi så følger det er typisk den person, der rejser sig op og stiller sig op ved skærmen og står og taler, jamen det er også den person, man egentlig gerne vil sende ud på videokaldet, i stedet for at man kun ser ryggen af vedkommende, når de står oppe ved skærmen. Så man kan sige, der er forskellige muligheder for at benytte det her engang, og forskellige tidspunkter, hvor det ene måske giver mere mening frem for det andet. Jeg har lige et slide bagefter engang, som viser et par ekstra funktioner også. Kameraet har en 100 graders horisontal vinkel, og hvad betyder det, om det er 120 eller 100 eller 180, er der også nogen, der har. I bund og grund så vil jeg sige, har man vores kamera, og man har et standard mødebord stående, jamen hvis bare det bord det er placeret cirka 50 cm fra væggen af, så kommer dem, der sidder på hver side af bordet, med ind i kameraets vinkel. Så igen, det rammer ret godt inden for de her 70% af alle mødelokaler, som dækker det. Har man en skærm hængende på væggen, så har man jo sjældent bordet stående, så den klods op og ned af skærmen. Der er som regel altid lige lidt afstand. Kameraet er et 4K-kamera, men der er jo ikke nogen af systemerne, der understøtter mere end Fuld HD. Og der er bestemt heller ikke nogen af systemerne, hvor det ser ud til, at 4K er på tegnebrættet på nogen som helst form. Så man kan sige, og det bliver jo meget, alle producenter vælger at sige, at vi skal have 4K-kamera, fordi det er jo det, man skal. Men der kommer sikkert til at gå rigtig, rigtig mange år, før man overhovedet ser 4K-signal blæst ud på den måde her. Der er selvfølgelig nogle meget logiske årsager til det. Det er, at 4K kræver uhyggeligt meget data, og hvis både virksomhederne skal have netværk og data, der er internt, der kan håndtere det, så skal der opgraderes væsentligt, når man har mange mødelokaler, og samtidig så skal hele Teams-platformen kunne magte den kæmpe stigning af data, hvis man går over på 4K. Så det ser ikke ud som om, at det er noget, der kommer til at ske foreløbig. Derfor så er Fuld HD-kamera sådan set fint, og det er også det, man kan sige, den ledning, som der hører med til kameraet, er en USB 2.0 ledning, som giver muligheden for Fuld HD-billede. Så man kan sige, at det er et 4K-kamera, det er fremtidssikret, men det vil være et Fuld HD-billede, som den leverer ud. Så er den selvfølgelig også det her High Dynamic Range. Kameraet er også i forskellige test blevet kåret til at være fantastisk i forhold til både når der er noget modlys, men også når der er forholdsvis mørke lokaler. Og i den her tid med strømbesparelse og sådan noget, så kan det være, at folk lader være med at tænde lyset i deres mødelokaler, og så gør det her kamera faktisk, det opfanger det lys, der så er, rigtig, rigtig godt, og får sat et godt billede ud af det. Et par ekstra af de her funktioner, som der er i den, er også, at den har people count. People count gør, at den kan registrere antallet af personer inde i lokalet og dele den information ind til vores software. Ikke fordi den deler det med os, men den deler det med kunden selv. Så de kan gå ind og trække statistikker på, hvordan deres lokaler er blevet brugt. Der er også, vi har en funktion, der hedder Whiteboard Recognition. Nogle af jer kender måske det her content-kamera, man kan sætte på et Teams-system også, som gør, at et content-kamera, det peger altid over på et whiteboard. Og så kan man skifte, sådan så det er, at det er whiteboardet, man deler, i stedet for ens HDMI-signal. Sådan som vores whiteboard recognition fungerer, er egentlig, at hvis der er en person, der stiller sig op ved siden af et whiteboard, så vil kameraet se whiteboardet som en person nummer 2, og derfor sørge for at have det med i framingen.
Jeg skal lige sige engang, et hvidt whiteboard på en helt hvid væg, det kan give nogle udfordringer for kameraet at skelne imellem dem. Men sådan rent funktionsmæssigt, så fungerer det faktisk rigtig godt, og i nogle situationer, jamen, så giver det god mening. Andre situationer, så er det ikke noget, man bruger. Den sidste funktion, vi har på nuværende tidspunkt, det er en picture-in-picture funktion. Det vil sige, at igen, specielt hvis man bruger speaker tracking, hvor kameraet så filmer ned på en person, jamen så vil der være et lille vindue oppe i øverste venstre hjørne, der fortsætter med at vise hele lokalet til dem, der sidder og kigger med på mødet. Så man kan sige, at man mister ikke forbindelsen helt med alle de andre deltagere, bare fordi man holder primært fokus på den ene person. Så nogle af funktionerne er vi enige om. Det her picture-in-picture er der ikke rigtig andre, der har derude, og whiteboard recognition tror jeg heller ikke er en funktion, vi har set før. Så man kan sige, at vi udvikler noget selv, og så har vi selvfølgelig en hel masse af det her, som man forventer, at et mødelokale også kan have. Både kameraet og barn her kommer som standard med 5 meter USB-ledning. Så kan man sige, at kører man med vores core-system, så placerer man måske alligevel PC'en omme bag skærmen, så der er 5 meter mere end rigeligt. Men har man hoppen, og man skal have sat kameraet til, så kan 5 meter måske være lidt kort i forhold til at nå hen til møderumsbordet. Så er det, at vi har et 10 meter USB-kabel, og det ligger også tilgængeligt hos Also. Så kan man vælge at købe det, og det er ikke sådan et flere tusind kroners kabel. Det er et, der koster 250 kroner eller noget af den størrelsesorden. Så det er rimelig hurtigt og simpelt at få lavet, sådan så kablerne kan nå og til den her gode pris. De to bar, det er det samme kabel, der kan bruges dertil. De har også 5 meter som standard. Ønsker man 10 meter, jamen så smider man det her ekstra kabel oveni. De har den samme certificering, 8,5 meter. Og det igen hænger det sammen med, at det kan godt være, at den ene hedder Excel, men Excel dækker egentlig bare over, at der er de her 2 bordmikrofoner, som gør, at man har mulighed for at ændre, hvordan man samler lyden op inde i lokalet. Den her soundbar, den er selvfølgelig lavet til videokonference. Det er ikke en, man nødvendigvis kan tage hjem og sidde og se blockbusters på. Det er en, som er lydfrekvensen på den her, ligger inden for den radius, hvor der er, at almindelige stemmer ligger, for at gengive dem som klart som overhovedet muligt, og så korrekt, sådan så det lyder så meget som om, at man sidder ved siden af personen, i stedet for at der kan være tilført en masse ekstra bas og sådan noget. Så det skulle gerne være sådan meget realistisk, det der kommer ud af den. Der er både noget noise reduction og echo cancellation bygget ind i. Den har de her 4 mikrofoner bygget ind i den også, som opfanger lyde, og den gør det i en 180 graders vinkel, det vil sige, at den går ret bredt ud i siderne, og stadigvæk og dækker derudfra. Rent lydmæssigt, så har den jo de her 8,5 meter, og jeg ved ikke, tidligere har jeg gået, når jeg har afholdt en webinar, så har jeg lavet nogle af de her lyddemonstrationer på den, på hvordan mikrofonerne de arbejder. Jeg kan sagtens gå 8,5 meter væk, og man vil ikke kunne høre forskel på, om jeg sidder lige ved siden af den, eller om jeg er 8,5 meter væk. Men når jeg så har gjort det derhjemme, jamen, så har jeg bevæget mig sådan bag ved en væg og ud i et køkken, så jeg har været sådan en 12-13 meter væk, og hvor folk sagtens skal høre, hvad jeg siger. Men jeg har også en fin akustik med masser af møbler og trælofter og sådan noget, så det kommer selvfølgelig meget an på, jamen, hvordan ser det ud hos kunderne, i forhold til, om man kan gøre det i endnu større lokaler. Men jeg vil sige, op til de her 8,5 meter, så er man ret meget på den sikre side. Sådan rent monteringsmæssigt, så det her vægbeslag, der hører med til, det er sikkert mange, der vil genkende, det minder lidt om sådan et beslag til en IKEA-hylde. Det er også at skrue det fast i væggen, slide barnet ind over, og så sikre det med 2 skruer i bunden. Så er man sådan set færdig der. Der hører også VESA-beslag med til både kameraet og barn. Så hvis man slet ikke gider bore på huller i væggen, jamen så kan det monteres direkte på skærmen. Er det en mindre skærm, så kan man gøre det med kameraet også. Jeg vil sige, hvis man har en 75 tommer skærm, så kan VESA-beslagene ikke nå ind til kameraet. Det kan de godt på barn. Og sådan lige for lige hurtigt at summere op på sådan hele porteføljen, hvordan den ser ud nu her. Jamen, hvis nu der er nogle af jeres kunder, som stadigvæk gerne vil have bring your own device. De siger, jamen vi gider ikke at have et rumsystem. Vi vil bare gerne have kamera, højttaler og mikrofoner siddende inde i det lokale. Så måden vi kan lave det på, det er ved at tage vores kamera og vores bar, og så tilbyde dem en Lenovo Hybrid Dock oveni. Hybrid Docken, den kan det, at den kører Display Link
Og DisplayLink er den teknologi, som vi bruger i vores 10 meter lange USB-kabler også. Det vil sige, at du kan smide dit kamera og din bar ind i dokken her, men så kan du også tage skærmen i mødelokalet og koble på dokken også. Placer den her dok bag ved skærmen, og så kører dit 10 meter USB-kabel derovre fra og hen til møderumsbordet. Så har du kamera, mikrofoner, højttaler og billede i et og samme USB-A-kabel. Og det kan det sagtens trække. Jeg har også testet det både med 10 meter fra kameraet og baren ind i dokken, og 10 meter fra dokken af, og så hen til møderumsbordet, og der fungerer det også super fint. Så man kan sige, det er jo ikke en one-bar, en Polystudio eller en Meetup eller en af den her type produkter. Det er to forskellige, igen for at have den her fleksibilitet med at være kameraet over eller under, men så får man samtidig også muligheden for at smide skærmen med ind i løsningen, så man ikke både skal have USB og HDMI-kabel ud på bordet. Vi anbefaler altid, at man vælger at gå over i et rumsystem, fordi man kan meget mere efterfølgende. Og tager man sådan et som de her, hvor vi ser markedet er det allerstørste, Huddle, Medium, 4-10 personers mødelokaler, jamen smider du en hop ind i lokalet, så dækker den det så fint. Vil du hellere have den her formfaktor med kun at have et produkt hængende over på væggen, og så en touchpanel til at styre den med, jamen så vælger du den nye OneBar. Skulle du have en eller anden speciel forkærlighed for vores full room kit, Korn, så kan det selvfølgelig også sagtens fungere inde i det her lokale. Men jeg vil sige, det egner sig typisk bedre over i, eller det giver mere mening i hvert fald, i vores, når vi kommer op i det, der hedder large room, som er op til de her 18 personer. Jamen, der både kamera og bar er certificeret til 8,5 meter, så svarer det også til, at de kan dække den her størrelse lokaler. Hoppen, hvorfor har vi lige billedet af den på? Jamen, det har vi, fordi at hvis man placerer den inde på midten af bordet, så er den rent faktisk certificeret af Microsoft til også at kan dække den her størrelse lokaler. Og så er det selvfølgelig det sidste, alle de her ekstra store lokaler, hvor kunderne har et auditorium eller en kantine, eller hvad det nu kan være. Jamen, så vil det typisk bare være core-løsning, man vælger, og så kører man noget tredjeparts. Man kører nogle loftmikrofoner, man kører nogle store væghøjtalere, man prøver ligesom at få det hele skræddersyet. Men det, der er det vigtige, det er, at man kan manage alt sammen på den samme platform. Alle brugerne møder noget, der er let genkendeligt, uanset hvilken størrelse af lokaler det er, man kommer ind i. Der behøver ikke at være alle mulige forskellige scenarier og forskellige udseende på lokalerne. Det hele kan komme til at være identisk for brugerne. Og det er den her tryghed og den her sikkerhed på, at de ved, at de godt kan finde ud af at starte et møde, når de skal i gang med det. Så har vi vores ThinkSmart Manager, og den vil jeg lige hurtigt hoppe hen på. Den viser jeg som regel altid, når jeg afholder den her type webinar, men den er også super vigtig, og slutkunderne, de går langt mere i den her retning, end hvad man måske tidligere har set. Og det gør de, fordi de er gået fra at have 10 mødelokaler, til pludselig at have 50 mødelokaler, og de her stakkels IT-gutter, de har ikke mulighed for at nå rundt til alle lokalerne, når det er, de skal opdage fejl, eller hvis de skal ud og fikse et eller andet, så vil de gerne kunne gøre så meget af det som muligt remote. Der kunne jo også være, at man havde flere lokationer, og så er der ikke sikkert, at der sidder IT-supporter eller IT-ansvarlig på hver lokation. Det man har her på den første skærmbillede, det er dashboardet. Så det er her, man typisk logger ind. Man kan se, okay, jamen jeg har 3 enheder, jeg har så en, der er okay, og jeg har 2, der er nogle issues på. Så kan jeg gå mere i dybden og finde ud af, hvad er det egentlig for nogle issues, der er. Jeg kan også se herover, at jeg kører Microsoft Teams på 100% af alle mine enheder. Jeg har 2, der kører version 4.14, og en, der kører 4.13. Så her kan jeg også se, at okay, der er en af mine enheder, der mangler at blive opdateret. Så kan man gå ind på den enhed, og efterfølgende opdatere den også. Så har vi, jeg skal lige sige, det her people count, det ligger hernede, og der vil man kunne, skal vi se engang, om jeg kan få lov til at få noget som helst info herfra. Yes. Så der vil man kunne se her, jamen, på hvilken dag, den 9. september, der har kameraet været i brug, og der har været x antal mennesker inde i det her lokale den pågældende dag. Så 15 styks har kameraet fanget her. De andre dage, der har det, ved jeg, fordi det er vores demo-udstyr, så har det bare stået og været tændt, men ikke har filmet på noget. Så på den måde kan man finde ud af, okay, hvordan ser brugen ud inde i præcis det her specifikke mødelokale. Jeg kan også gå lidt mere i dybden med lokalet, og
Så jeg vil gerne have den der. Så vil jeg kunne gå ind her og se, jamen, hvor mange møder har der i gennemsnit været per dag inde i det her lokale, og hvor mange minutter har lokalet været i møder. Så på den måde, så kan man sige, for nogle virksomheder i hvert fald, så har de, hvad de selv føler er en begrænset mængde af mødelokaler. Så at få et overblik over, jamen, hvordan er brugen af det, går der 2 personer ind i et 20-personers lokale hver gang, jamen så kan det være, at vi skal have gjort et eller andet for at udnytte det her. Den funktion, og det skal lige siges en gang, der er 2 versioner af manageren. Der er Basic, som er gratis. Den hører med til alt, hvad vi laver, så det er egentlig bare at gå i gang med den. Og så er der en premium version, som har en licens på lige omkring 800 kroner om året per lokale. Så, men jeg skal nok lige vise, hvad for nogle funktioner, som der hører under premium, og hvad for nogle, der er med i gratis-delen. Det hernede, performance, hvor man får alle de her people count informationer, det er en del af premium-licensen. Ellers så har vi vores device manager, og når man er i gang med installationsprocessen af enhederne, så kan man sige, at det, som der egentlig kun er krævet for teknikeren, der er ude og sætte det op, det er, at han laver alle kablerne, han tænder enheden, så vælger han dansk og Danmark, og så kommer der en lille QR-kode. Da der også eksisterer en ThinkSmart Manager app, både til Android og iOS, jamen så kan han scanne den QR-kode, og så vil enheden komme til at ligge automatisk herinde i manageren. Så skal teknikeren ikke gøre yderligere. Han skal ikke sidde og sætte kontorer op og konfigurere enheden. Det kan man alt sammen gøre remote efterfølgende. Der er selvfølgelig også en mulighed for at gøre det hele manuelt. Så klikker man bare Add Device. Er det et Core Kit, vi har, så klikker vi på den og trykker Fortsæt. Vælger maskintypen, det er den der, og så skal man skrive serienummeret på den. Og når man har gjort det, jamen, så vil man så kunne claime enheden. Man kan også læse det ind som en CSV-fil, sådan så at man, hvis man har 100 enheder, jamen, så kan du sådan set bare uploade det på alle enhederne på en gang, så ikke du kan sidde og gøre det manuelt. Går vi ind og klikker på, vi kan se, at vi har denne her enhed, som er OK. De andre, der kan vi se netværket, det er disconnected, og de er offline. Så det giver mening med, at vi kun havde 1 ud af 3, som der fungerede før. Klikker vi ind på den core her, jamen, så får vi forskellige informationer her. Vi har informationssheet, hvor vi kan trække serienummer og MAC-adresser, og hvis der er nogle issues, jamen, så vil de også stå hernede. Men nu har ham teknikeren jo scannet den her QR-kode, og vi kommer ind til konfigurationen. Her vil man så kunne navngive den. Vi kan gå ind og opsætte den med den konto, som der skal være i det pågældende mødelokale. Vi kan konfigurere det. Basically skal vi konfigurere det hele herfra. Både netværk og hardware og Windows-delen. Så har vi, og det kan jeg se, det der hedder Intel vPro. Og nu skal jeg se engang, om jeg får lov til det. Det gør jeg ikke, fordi det er en basic. Nå, så kan vi jo lige prøve det. Så Intel vPro er kun tilgængeligt på vores premium-licenser. Og da den her nede kører basic, og det er den eneste, der er online, så vil jeg ikke kunne vise den. Men jeg kan selvfølgelig prøve at gå ind og se en gang om. Skal vi lige se her. Den tager vi lige, den kommer vi lige tilbage til. Men ellers skulle vi kunne gå ind og assigne en licens til den her. Nu kan jeg se, at der lå ikke lige flere licenser nu her. Så, men Intel vPro, det som det i bund og grund er, det er en 100% overtagelse af den enhed, der står ude i lokalet. Det vil sige en fjernkontrol. Det ligner lidt det her, som IT også bruger, når de skal tage over PC'er for at hjælpe dem. Så kan vi egentlig gøre det samme her. Det, der bare er forskellen på vores, det er, at vi gør det direkte ned på chipsættet, på det her Intel vPro chipset, som vi benytter os af. Det vil sige, at selvom der opstår problemer med Windows, at enheden ikke kommer rigtigt i gang, jamen, så har vi stadigvæk mulighed for at lave den her fjernstyring af den, fordi vi kan komme ind helt nede på chipsættet i stedet for. Og vi kan også gå direkte ind i en command prompt, i stedet for at arbejde inde i Windows-miljøet. Sådan så igen, hvis det er Windows, der giver udfordringerne. Så det giver IT hele den her mulighed for at fikse alle problemerne herfra, i stedet for at skal være fysisk ude på lokationen.
En anden meget, meget nyttig ting er også det, der hedder notifikationer. Det betyder, at her der kan vi gå ind og lave en ny notifikation. Så kan vi sige, at der er forskellige events hernede, som vi kan vælge. Og det kunne eksempelvis være Peripheral Disconnected. Nu skal vi lige se en gang, hvor meget der er tilsluttet til demoenheden her. Ja, så der kan jeg se her lige nu, der er 2 ting. Havde der været en skærm, havde der været en soundbar, havde der været alle mulige andre ting, og det behøver ikke at være Lenovo's, det kan være hvad som helst, man har sluttet til, så vil de poppe frem på denne her liste. Så her der kan vi sige, jamen prøv at høre, hvis nu kameraet det ikke virker, eller at det i hvert fald ikke, du ved, at der er ikke signal igennem til kameraet, så skal vi have en notifikation på det. Det vil sige, at vi går ind og siger, nu har vi valgt her, hvis der er noget, der fremtræder som disconnected på denne her enhed, og det er det her produkt, så skal det være Elmer, som får en mail omkring det. Det vil sige, at i det øjeblik, at man har gjort det her, jamen bliver kameraet pludselig pillet fra derude, så vil der blive sendt en mail. Har man mobilappen, og man kører premium, jamen så vil man også få en notifikation inde i appen, der ligesom fortæller, at der er ikke noget hul igennem til kameraet herude. Så igen, IT kan fikse problemerne ude i lokalerne, inden de reelt opstår. Der vil også være mulighed for jer som partner at måske lave en aftale med kunden om, at det er jer, der overvåger det her. Eller at kunden ringer og siger til jer, hey, vi har et lokal, der ikke virker, så vil I kunne få en, som man kan se her under users, så kan de give jer forskellige rettigheder her. Man kan både være admin, owner, og så er der også en, der hedder en viewer, så man bare kan kigge på ting. Men de vil godt kunne give jer admin-rettigheder, og så vil I kunne gå ud og fejlsøge på deres enheder, hvis det er en service, I har lyst til at yde over for dem. Vi kan også trække forskellige rapporter. For eksempel, hvad for nogle fejl har der været flest af? Hvad er det, der skyldes, at lokalerne har været nede? Jamen, så kan du få de her fejlrapporter, sådan så du ligesom kan bruge alle de her tal og al den her information, man skaffer fra det af, så kan du bruge det til noget konstruktivt efterfølgende. Det var sådan en meget hurtig gennemgang lige af manageren. Den er forholdsvis simpel at bruge. Langt de fleste kan, efter en kort introduktion, så kan de egentlig sagtens sidde og styre det her. Vi har vores præmiesupport, som jeg nævnte tidligere, som er knyttet til. Det vil sige, at der er 3 års garanti på alt Smart Collaboration, eller Smart Office, kommer det den på, hvornår man nævner det fra. Men 24/7 hotline, 365 dage om året. Det er klart, hvis det er inden for arbejdstid, så er det danske teknikere. Er det uden for arbejdstid, så er det ikke dansktalende. Men det er den samme, som dækker generelt set globalt. Og det er de her meget, meget uddannede og meget tekniske gutter, som der sidder og håndterer det her. Kontakter man dem, så er det en person, og det er den person, der bliver ved med at guide en igennem. Så det er ikke sådan, at man bare ringer ind til en almindelig kundeservice. På Hub'en, på Core'en og på OneBarn, altså rumsystemerne, der er det en on-site garanti, der er. Så hvis der er noget af hardwaren, der fejler, jamen så sender vi en tekniker ud og fikser det ud på lokationen. Er det kameraet eller barn, altså soundbarn, der fejler, så kan vi ikke, da de er limet sammen, så kan vi ikke komme ud på lokationen og skille ad. Så derfor har vi en swap-garanti, det vil sige, at vi sender bare et nyt kamera eller en ny soundbar ud til kunden, så returnerer de efterfølgende den, der ikke virker, tilbage til os. Og igen 3 år på det hele. Så det er, jeg kan sige, det er næsten den bedste måde, som man kan lave garantien på. Det er muligt at opgradere det til yderligere 5 eller til 5 år i alt, og det er det på alle produkterne. Er der så noget som helst af det, hvor I kommer i bekneb, hvor kunden siger, I skal stå for alt, I skal hjælpe os med Teams-kontorer, I skal hjælpe os med vores firewall og sikre sig, at alt er åbnet op der, så kan det godt være, at der er nogen, der siger, at det er ikke vores speciale. Vores speciale er at installere det her engang og få den del op at køre. Hvordan jeres infrastruktur og alle de her ting, de hænger sammen, det er ikke noget med os at gøre. Men hvis man køber både Core'en og den nye OneBar, så har vi allerede denne her deploy service inkluderet i prisen. Som det er lige nu, da hvis man køber Hub'en, så skal man tilkøbe den som et ekstra varenummer. Vi er rimelig sikre på, at i løbet af det nye år, så kommer det til at bare være gældende på alle produkter, at vi har en support-side, som kan hjælpe kunden med det her, eller hjælpe jer med at hjælpe kunden. Så vi kan gå ind og sørge for, at alle de rigtige Teams-kontorer bliver oprettet, at det er den rigtige PowerShell-kommando, der bliver tastet. Alt det her, som
man kan sige, som kunderne kan frygte, eller som de måske ikke helt ved, hvordan de skal komme i gang med, der kan vi gå ind og hjælpe jer og dem til at få det her fikset. Og igen, alt sammen er varenumre, typisk som, man kan sige, nu hører det med til nogle af dem, men ellers er det varenumre, der kan indkøbes hos Also, og som I så kan sælge videre til kunden. Så det er noget, I kan tage jer betalt for, det er en service, I kan tilføre, og I kan udbyde ud mod slutkunderne. Det var faktisk sådan lige alt, hvad jeg havde på tapetet nu her. Jeg kan også se, at vi rammer tiden sådan nogenlunde. Og så er der ovenikøbet plads til et par enkelte spørgsmål, hvis der er nogen, der skulle have det. Det er der nemlig. Tak, Martin, for super Tak. gennemgang. Og korrekt. Nu er der mulighed for at stille spørgsmål. Og samtidig her i chatten tror jeg lige, jeg vil dele ved det, at vi giver jo 40% demorabat. Nu kan jeg lige se, Mette, hun skriver noget derinde, men jeg har lige delt her. Det er hoppen, Martin, så folk egentlig, forhandlerne selv, kan komme i gang med at teste lidt på det og opleve produktet selv. Så bliver der faktisk givet 40% rabat. Ligger lige omkring 5200 kroner. Det er lidt først til mølle, og det er en per forhandler. Så det, jeg lige har lagt op til her, det er bare, at man skriver på vores fælles mail, Anders Pedersen og min, at det ønsker man at gøre brug af, og så skal vi nok hjælpe med at få det lagt i ordre. Det kan man sige. Det giver meget god mening. Har man ikke udstyret i forvejen, sådan så man kan prøve det af, eller man kan demo det, så at få det til 40% rabat, det er vist ikke set før. Jeg har ikke oplevet det i hvert fald. Det er en super kampagne. Du er meget gavmild der. Ja, det må man sige. Ja. Ej, hvor godt. Ja, og det ser jo så ikke lige ud til, at der er nogle spørgsmål. Mette siger tak for god gennemgang, og det er jo fuldstændig korrekt. Ja, men jeg håber, det gav mening for alle, og så tør vi godt at lægge den ud også, så at dem, der ikke kunne deltage nu her, at de kan følge med i det. Ja, det tænker jeg, at vi skal gøre. Ja. Alle tiders. Tak for det, og tak for jeres deltagelse. Selv tak. Ja, vi ses. Ja, Hej. Hej.